Det är lite svårt att ha tälla på in det samman. Ska jag läsa högt av? Men Annika har skrivit. Det är svårt att hålla tal. Især, altså jeg kan godt forstå, hvorfor det er svært. Især, hvis man skal holde tale for en, man holder meget af. Eller har højpunkt i sit liv. En af mit livs højpunkt er mit uddannelse, som åbner døren for mit arbejdsliv. Jeg har læst økonomi og IT, og jeg har fået arbejde som IT-projektleder. Jeg tager kæmpe til min familie, som støttede mig hele mit uddannelsesliv, men største tak vil jeg sige til dig, Visella. At du har været altid hos mig og støttet mig og troet på mig, selvom jeg ikke troede på mig selv. Du kom til at hjælpe mig med min lektie, selvom du selv havde masser at lave og var træt og havde mange aftaler. Når jeg skulle til eksamen, var du altid ved siden af mig. Du har afvist dine aftaler, for du vil stå ved siden af mig og støtte mig. Tak for alt det støt, jeg har fået af dig. Jeg har mange år mit hjerte til at se, som jeg har svært med at udtale mig. Men jeg vil se, at du betyder rigtig, rigtig meget for mig. Skal man sige det også? Ja, tak. Visalas mor siger altid, at hun ligner mig. Altså, Visala ligner Nika. Og du ligner mig. Mila ligner med hende. Også personlighed, men også nogle gange udsigtmæssigt. Jeg er helt enig. Når vi er sammen, så tager vi søskende billeder, som vi kalder dem. Så vi er søskende for hinanden. Nu ved jeg, at vi tager lige søskende billeder også i dag. Så skål for jer. Og tak for det, vi måtte være med. Og tillykke. Skål. Vi taler om vi. Vi ligner også bare.